Er du klar? Nej. Vi skal på intertur! Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi en tur på intertur med de nye første G'er på Handelsskolen i Vejle. Det er nemlig sådan, at jeg er tutor. Tutor, det er sådan en hjælpekontaktperson. Noget, man kan have fra 2. og 3. G. Så det bliver helt vildt sjovt, og jeg tænkte egentlig lige at tage jer en tur med. Det var hytteturen. Ja. Et af I kom muligt. En små bit til gymnasieklasse, ja, det siden et af I kom sidste år. Yes! De laver sådan et mindmap over, hvad der er vigtigt at have med, når man er en god klasse, for at være en god klasse, sådan, hvad de nu skal gøre. Som for eksempel julefrokost. Vi skal til at spille fodbold. Jeg er på to hold. For sagen, du er også med. Til midt, det er Alexander og mig. Og Alberte, der er Christian Lillebæk, han er stand-in. Og Christian Sæk Rose. Kasper H. Mia, Sofie B. Emil. Mikkel Ære. Og Raske Penge. Åh jo, I skal nok vende. Det bliver mega sjovt, så vi har det dejligt. Jeg kommer shuttet. Nu sidder vi og forbereder speed dating. Og vi er lige i gang med at finde ud af, hvilket emner folk skal snakke om. Så det bliver pæskriner. Ej, det ser sådan. Jamen, Vilje. Så er det Vilje. Har du tænkt over, at alle fodbolde er bolde? Men ikke alle bolde. Det har alle ting på, men det er fandme afsted. Nej! Wow. Fedt, mand. Så Så er pizza, mand! Er vi glade nu? Fucking godt pizza. Vi har 5-7. Tag et billede. Nej, vi filmer. Nå. Nu har vi været oppe og hente pizza. Er du klar, FIFA? Jeg er mega klar. Jeg er sygt sulten. Men det tror jeg også, jeg har det. Virkelig sulten. Alle mega sulten. Det her, det er bare min. Og vi har lige speeddatet.
Ja. Var det ikke hyggeligt? Jeg var faktisk mega god til det. Det var jeg også. Jeg tror, jeg har skruet alle fire. Så mange dates lige der. Lige præcis. Så. Det var lidt nok. Ja. Nå. Jamen, det var fedt. FIFA scorede. Så nice. Okay, så tager han bare den anden vej. Det er også bare fint nok. Så nu vil vi spise pizza og hygge, og så er der vist noget bål. Er der ikke bål? Bagefter. Åh, oh, det tror jeg. Hvad er det for en følelse, du sidder med i kroppen nu? Så sidder jeg bare og kigger her i champagne, og så bliver man altså bare skuffet. Han er Disney-prins. Altså, jeg er en Disney-prins. Ja. Det kom i mange siger. Jeg ved ikke helt. Nej, det var forkert. Nej, det var forkert. Nu er der ild i kameraet. Det har været rigtig fedt at være tutor og lære nogle af de... Ej, det er fedt, der kommer en havetraktor. Tyko nice. Go, Jørgen! Ja. Ej, hvor de bare kører havetraktor her. Det er fedt. Fedt, mand. Det er sådan set fedt nok. Ej, det har været rigtig fedt at være tutor. Det har det. Også fordi vi har bare hygget. Vi har bare skulle være her som sådan kontaktpersoner-agtigt. Og så skulle vi bare hygge. Og det er vi gode til. Ej nej, kom nu. FIFA. Det kan ikke okay. Den forsvandt bare ud i intetheden. Det var ikke helt glad for ham. Bare FIFA. Så var det bare lidt. Det er lidt noget andet end FIFA, hva'? Jeg kunne lave en video med det her. Jeg troede, det startede. Nej. Vi lige er stået op og har fået noget morgenmad og er i gang med at pakke hytterne sammen. Så skal vi hjem til Vejle. Hvordan har det været at være på intertur? Det har været pissefedt. Skide godt. Mega sjovt. Nice. Det er jo dejligt. Så har vi nok været nogle mega gode tutor. Ja, det kan vi godt sige. Jo, tak fordi I havde lyst til at se med. Det er rigtig, rigtig glad for. Jeg håber, I har lyst til at se med en anden gang. Husk, I kan følge mig på min hjemmeside, Facebook, Instagram og Snapchat. Der er link til det hele nede i beskrivelsen. Og så håber jeg, at vi ses i min næste video. Hej. Jeg skal løbe på intro-turen igen.